Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i det norske drama Operation Arktis fra 2014. Vi har ikke fundet noget. Vi skal ikke. Jeg lukker. Stationschef Holm. Hey, dag Sula. Sea King har vært isolert med varmesøkende kamera hele natt, og både militære og sivile har gått mange år. Ja, han gutten som ble skadet, hvordan har han gått med han? Ja, det går bra. Han måtte sy ut par sting i hodet, men ellers er han helt fint. Området rundt da, hvor stort er søkene? Soldater og frivillige har begynt å tråle myrområdene nå i morges. Vi har fulgt opp all offentlig kommunikasjon og trafikk ut av en område. Men så langt, ingen tegn til barna. Det er heldigvis ingenting som tyder på at de har forlatt hodet. Ok. Ja, det er bra. Så skal vi til det igen. Vi skal se norsk film, for de kan bare noget, som vi ikke kan her i Danmark. Den her film har lidt fået stemplet familiefilm. Og det betyder altså ikke, at det er en far til fire, lalleglad, talentløs bunke nonsens, som vi laver her i Danmark. Eller det er sådan noget pussenussefjoget, alt sødt og sådan noget. Nej, det er ikke en film, der er så vanilje, at man med at brække sig af det, eller noget af den stil der. I det her tilfælde, så betyder familiefilm bare, at det er en film, som hele familien kan se med på. Og derudover så foregår filmen jo i et vindblæst, isdækket landskab, og det er jo i kassens foretrukne miljø. Så vi elsker sne og is og sådan noget, så jeg mener om ideen om en norsk film, en solid familiefilm, og masser af sne og vind og is, jamen altså jeg er på fra start, ganske enkelt. Så det er det. Så vi kaster os over filmen her nu. Operation Arktis, eller hvad man nu siger det på norsk. Nå, vores fokus her i historien er de tre søskende, Julia, Ida og Sindre. Julia, hun er, eller Julia er storesøsteren på 13 år, og så er Ida og Sindre på 8 år, og de er åbenbart tvillingesøskende i filmen. I virkeligheden er de 7 og 9 og bror og søster, altså skuespillerne, men jeg tror ikke, de siger alderen i filmen, det er også lige meget. Men så har vi lige en fornemmelse af, hvad det er for en gruppe børn, vi har med at gøre her. Og de tilhører altså en familie, der flytter rundt meget ofte på grund af farens job. Og de er lige ankommet til et nyt sted, og det betyder jo også en ny skole, og med hvad dertil hører af de sædvanlige problemer. Julia, hun savner sine veninder fra Stavanger, hvor de boede før, og allerede på første skoledag, så havner de problemer her. Det er simpelthen lillebroren Sindre, som kommer i slåskamp med en ældre knægt. Og det går helt galt, så han stikker af fra skolen, og lillesøster og storesøster følger efter. Han vil selvfølgelig ikke rigtig tilbage til skolen og konfronteres med det, han har gjort og sådan noget. Han vil bare hjem til Stavanger og sådan noget. Han vil ikke være der mere. Og mens de render rundt her og prøver at komme væk, så får de her tre søskende sned sig ind på sådan en lukket flådebase af en eller anden slags. Og de falder over en redningshelikopter. Og piloten, han siger, at den her redningshelikopter skal flyves til Stavanger snart, og det er altså meget fint, og så forsøger han at smide dem ud af den her flåde bag, for de har jo ikke noget sted, eller de bør ikke være der. Men da han vender sig væk, så kravler lillebroren altså ombord i den her helikopter, i den tro, at han nu kan komme hjem til Stavanger, der hvor hans far stadig er. Og lillesøsteren, hun følger efter, og storesøsteren, hun prøver så at stoppe dem begge, og havner derfor også på den her helikopter. Men helikopteren skal ikke til Stavanger. Den skal faktisk ud på en redningsmission. Der kommer et nødopkald fra en lille ø ud for Svalbard. Og besætningen løber selvfølgelig hen til helikopteren for at ræse afsted. Og det er mens de her tre søskende er ombord på helikopteren, så de gemmer sig i bagenden af helikopteren. Og så de er altså ombord på den her redningshelikopter, da den lander på den her lille vindblæste ø ud for Svalbard. Og da helikopteren lander, så kravler de ud i den tro, at nu er de i nærheden af hvad hedder det, deres hjemby der. Men altså, det er jo midt om natten, og det er vindblæst, og sådan, de kan rigtig se, hvor de er. Så det er meget sent, før de opdager, at der er et eller andet helt galt her. Men da de opdager det, så er helikopteren fløjet væk igen, og de når ikke at komme tilbage ombord,
Og så er det, vi har balladen. De tre søskende der søger tilflugt i en lille hytte. Og da de så træder ud af den næste morgen, så får de lidt af et chok. For de er ikke hjemme i Stavanger. De er på en fuldstændig øde lille ø midt i det her iskolde hav. Og der er sne og is overalt. Der er adskillige kilometers hav mellem dem og så nærmeste fastland. Og de er flere hundrede kilometer fra hovedlandet. Men værst af alt, der er ingen, der aner, at de her tre børn er strandet der. Ja, det er simpelthen historien i Operation Arktis, og den er instrueret af Grete Bøge Wall, som har lavet, altså som en norsk instruktør, der har lavet afsnit af en anden norsk tv-serie, der hedder Hotel Cæsar, som jeg ikke kender, og ellers aner jeg ikke, hvad hun har lavet. So be it. Jeg kender heller ikke de tre skuespillere, der spiller børnene her. Kajsa Antonsen hedder hende, der spiller Julia. Ida Leonara, et eller andet løjse, spiller Ida. Og Lennart, et eller andet, han spiller Sandra. I don't know. Nogle af dem har lavet noget før, nogle af dem har ikke. Og så er der ellers et par andre sådan, norske skuespillere på, som man måske er stødt på i andre film og sådan noget. Nikolaj Kleve Brock spiller faren, og ham har man måske set i sådan noget som Gordon Ragnarok, den norske eventyrfilm, der er super fed. Eller Max Manus er han også med i. En fange, vi ser tidligt i filmen, bliver spillet af Christopher Hivju, jeg ved ikke, hvordan man siger det, som altså er med i både The Fate of the Furious og Thing-remaket. Så det er jo meget sjovt. Så der er et par kendte ansigter på rollelisten, men de tre centrale karakterer, de her børn i filmen, dem har jeg altså ikke stødt på før. Fik du ringt mamma og pappa? Hvorfor ikke? Gikk du for å finne en telefon da? Så feig du er. Du klarer ingenting. De må komme og hente oss. Sindre, vi går for å finne folk selv, så kan Julie ha det så godt. Alene. Dere kan ikke. Det går ikke. Hæ? Det ingen folk her. Ingen folk? Vi er på en øde øy. Neste vanger en øde øy da. Nei. Se ut da. Det er ingen telefoner, ingen folk, ingenting. Vi er helt alene på en iskald liten drittøy. Du lovte at pappa skulle komme og hente oss. Jeg lovte ingenting. Men jeg vil hjem. Jeg vil det, jeg også. Operation Arktis lægger ud med at vise os den ø, hvor vi skal tilbringe det meste af handlingen på, nemlig den her halvmåneøer, kalder den. Halvmåneøer. Og i sådan fantastisk smukke billeder, så bliver vi præsenteret for det her snedækkede landskab. Og vi møder en jæger på den her lille ø, der overvåger sådan isbjørne, som holder til. Så vi får en idé om, hvad for en far, der lurer i det her område. Men der er altså ikke noget sødt og pussenusset ved den her situation. Naturen her er i bogstavelig forstand kold i røven over for stakkels mennesker, som forvilder sig ud i den. Og selv den her erfarne jæger, som vi møder i starten, han kommer ud i problemer, hvilket så perfekt sætter scenen for de problemer, som børnene får senere. Nemlig at han støder på den her isbjørn og sådan noget, og det er ham, som redningshelikopteren kommer ud for at redde i starten jo. Så det er det. Så situationen her er fuldstændig realistisk og meget alvorlig. Operation Arktis for elegant etableret, hvad situationen er i den her film. Altså, hvor vi er, hvorfor vi er der, og hvad farerne er. Og sådan noget. Og det, de tre børn må kæmpe mod, er meget tydeligt. Altså, vi har de her sultne isbjørne, som ikke kan komme i land, fordi isen ikke er frosset til endnu, så de er fanget på den her ø. Vi har vinden, der er så kraftig, at den kan blæse en person væk. Og en fuldvoksen person, og bestemt også et barn. Og de får selvfølgelig mangel på mad, når de er strandet der. Og så skal de også prøve at få hjælp på en eller anden måde.
Og der er jo altså tale om tre børn her, så specielt de to små børn der skaber konstant ballade, fordi de ikke tænker sig om. Og generelt set, så er de her børns problemløsningsevner jo ikke helt på MacGyver-niveau. så det kommer der nogle problemer ud af. Men de er dog heller ikke, de her børn, de er dog heller ikke filmdumme. Altså, det er ikke sådan noget med, at de skal være ekstra dumme, for at plottet kan komme til at hænge sammen, og for at der er en film i det hele taget. Det er meget realistisk, at de ikke ved, hvad de skal gøre i nogle givne situationer. Og de er heller ikke mere, altså, de er heller ikke mere fortabte end som så. Altså storesøsteren, Julia, hun finder for eksempel, når de er i den her hytte, så finder hun nogle dagbøger fra den her jæger, som boede der tidligere. Og ved at læse i de her bøger, så får hun et overblik over, hvad der skal gøres i den her situation. Og hun finder også ud af, hvordan den her riffel, som jægeren han efterlod, virker. De er ikke helt tabt bag en vogn, de her børn, selvom de kommer ud i en del problemer. Det fede ved den her film, det fede ved Operation Arktis, er, at den taler ikke ned til sit publikum. Når Julia står her midt i det her hav af is og sne og kigger fortvivlet rundt, at de er totalt fortabt midt i det her infernum, jamen så lægger filmen ikke fingrene imellem. Altså de er reelt i livsfare, de her børn, og der er ikke noget sådan eventyr, børnefilm, at det skal nok gå alt sammen over den her situation. De er på røven, for at sige det lige ud. På den anden side, så vælter filmen sig ikke rundt i sådan overdrevet drama med folk, der falder på knæ og skriger mod himlen og sådan noget, som man måske ville gøre i en Hollywood-film. Den er heller ikke sådan overdrevet sentimental, og de sidder og tuder efter deres forældre og sådan noget, eller rørstrømsk eller sådan noget. Nej, den præsenterer situationens alvor rimelig straight og meget realistisk. Og det giver en enormt behagelig filmoplevelse. Altså et realistisk drama, der er præsenteret på den helt rigtige måde. Det er jo altså ikke noget, vi får hver dag. Og en anden sjov ting er, og det er også lidt derfor, man formodentlig kalder det en familiefilm. Operation Arktis her er fuldstændig fokuseret på de her børn og deres problemer. Vi forlader næsten ikke deres side. Der er et par enkelte scener, hvor vi lige tjekker ind med de voksne og ser, hvad status er på, fordi de er selvfølgelig desperate for at finde dem og har gang i en redningsoperation. Men jeg tror, det er 2 eller 3 scener, hvor vi lige tjekker status hos forældrene i hovedparten af filmen. Ellers så tilbringer vi kun tiden sammen med de her børn, der er fanget på den her næsten øde ø. Man kunne nemt forestille sig en amerikansk variant af den her historie, hvor man sådan konstant klippede til redningsmissionen, og hvor vi hele tiden skulle se klip af landkort, så man kunne se, hvor vi var henne og sådan noget, eller sådan overforklarende plot, hvor der er en eller anden person, der sidder ved en computer og siger, nu er temperaturen i vandet faldet til så og så meget, og nu dør børnene, hvis de falder i vandet, og så klipper man til en scene, hvor de begynder at bevæge sig hen, de her børn begynder at bevæge sig hen mod vandet, og så tænker man, nu ved vi, de dør, hvis de falder i vandet. Altså, jeg kunne så meget se den der amerikanske variant for mig, og den er ikke tilnærmelsesvis så god som den her norske udgave. Så det, jeg synes faktisk, den fortæller sin historie fremragende og elegant. Oven i det, så får den også tid til filmen her, og fornævnt klimaforandringerne, fordi det påvirker jo selvfølgelig det her med isbjørnen, der er fanget på den her ø og sådan noget. Og jeg ved godt, den er lavet mange år før, altså den er lavet 2014, den er lavet år før Trump han kom til magten i USA, men alligevel så synes jeg, det virker som om, at den her film tager sådan en stor dampende isbjørn lort og tværer ud i hovedet på Trump, fordi det der med klimaforandringerne, det kommer med i historien på sådan en fed måde. Vi ved godt, vi har lært om de der klimaforandringer i skolen, det siger lille søsteren. Altså, den der 8-årige lille søster, hun har forstået det der med klimaforandringer, og hun ved godt, hvor problematisk det er. Hun ved også godt, at det er derfor, der ikke er noget is, og det er derfor, isbjørnen er fanget og sådan noget. Altså, hvor fedt er det ikke, den 8-årige lille pige der har forstået klimaproblematikken. Og det er bare en scene, det er ikke sådan en dagsorden for filmen, men det er bare sådan presset elegant ind i plottet, som så meget andet i den her film.
Og apropos de her unge skuespillere, som altså skal sælge hovedparten af den her film til os, så altså, det står og falder jo med, om de fungerer, og jeg mener, jeg synes, de er ret perfekte, alle tre. Nogle gange kan børneskuespillere være lidt irriterende, og nogle gange kan de føle sådan lidt filmfalske, som om man ikke, altså man køber ikke helt, at de selv køber situationen. De faker sig igennem det. Jeg synes ikke, det er tilfældet her. Jeg synes, de tre spillere gør det virkelig godt, og de har et godt sammenspil med nogle små, fine nuancer, der sælger ideen om, at store søster og de små der måske ikke snakker helt så godt sammen til hverdag, men du bliver altså nødt til at arbejde sammen. Og de spiller heller ikke med de store armbevægelser eller overdrevne ansigtsudtryk. Det er nærmest lidt tilbageholdende, den måde, de spiller på, men det er igen endnu en af de ting, der giver filmen her sådan en afslappet, realistisk stemning. Og specielt storesøsteren Julia, spillet af Kajsa Antonsen, hun er virkelig imponerende. Vi fornemmer, at karakteren er sådan lidt konfliktsky, og hun er ikke helt god til at træde til og beskytte sine yngre søskende der. Og så er hun naturligvis fuldstændig uforberedt på at have ansvaret over for dem i en hvilken som helst situation, og specielt i den her situation. Men jeg synes, det er fedt, og det må også være inspirerende for yngre børn at se den her karakter vokse undervejs i filmen og blive opgaven voksen her i løbet af filmen. Og det synes jeg ikke er en dårlig rollemodel at have for nutidens børn. Når man ser den her film, så synes jeg, man kan tage noget med hjem fra, eller jeg våger påstå, at børn kunne tage noget med hjem fra den i hvert fald. Operation Arktis her fortæller en simpel, effektiv historie, der i øvrigt leder til en virkelig intens finale, hvor jeg sad og råbte og skreg af filmen nærmest. og der er gode præstationer for børnene, og så er den bare fuld af de her absurd flotte billeder. Hvis man elsker de her historier, som er sådan overlevelseshistorier, der foregår i de her snedækkede landskaber, så skal man se Operation Arktis. Fidusen er, der er jo mange film, der foregår i det, altså hvis det er sådan en lille subgenre af film, så kan vi jo nævne sådan ting som The Edge, eller Alive, eller The Grey. Men den type film er normalt lidt for voldsom til en familiefilmaften. Og så synes jeg, at det er fedt, at man også har en film som Operation Arktis her, fordi den har sådan den perfekte balance mellem drama og realisme, og uden at være for voldsom, sådan så alle i familien kunne være med og se med og nyde den. Og hermed ikke sagt, at Operation Arktis bare er en god familiefilm. Nej, det er simpelthen en regulær god film. Uden forbehold eller fodnoter. Det er bare en god film. Punktum. Operation Arktis er ude på norsk Blu-ray med danske tekster. Der er dog ikke noget ekstra materiale på. Gå ind på ikassenshow.dk for at se flotte billeder fra filmen med masser af sne. Der kan du også abonnere på dette show, og du kan sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.